Goddag folkens, og velkommen til mit Ask Me! Hvad så folkens, det er Simon her. Og velkommen til den første officielle Ask Me. Yay! Til jer, der ikke ved det måske, så lavede jeg en Ask Me i mine jule-advents-videoer. Hvor jeg lavede en Ask Me til min julevideo. Men det var ikke så meget, det var sådan lige for at starte det, men det er ikke sådan rigtig en Ask Me. Det er bare noget, jeg lavede til en julerelateret ting. Men det her, det er min officielle første Ask Me. Jeg er også glad for lige at kunne få ro et sted til at lige at lave tingene selv. Min uddannelse lige nu, den har taget meget pres på. Stopper jeg til sommer med min uddannelse, faktisk allerede her den 28. Der er meget pres på, og mange eksamener osv., som jeg lige skal gå igennem, men jeg håber da stadigvæk, at vi kan få noget ud af, at vi kan få hygget os lidt med det her. Så jeg lige fik tid til det her. Vi har fået nogle spørgsmål. Nu kommer jeg meget tæt på kameraet der. Vi har fået nogle spørgsmål. Dem har I stillet. YouTube og Facebook spørgsmål. Så lad os begynde med spørgsmålene. Hvor vil du helst bo? Bornholm eller Libyen? Aarhus. Hvis du skulle flytte til udlandet, hvilket land ville du så helst bo i? England. Fish and chips. Det er meget lækkert. Hvorfor har du ikke foræret din søde søster en bøf endnu? Hvilken slags høne er din yndlingshøne? Den, der ikke vækker mig om morgenen. Hvornår kan jeg slagte dig i Hearthstone? Challenge accepted. Er du et kinderæg? Nej. Beklageligvis. Ikke. Hvad vil du gøre, hvis en abe ved navn Harry tykkede på dine yndlings disco-bukser? Harry! Tykker du på mine disco-bukser? Du skal fælge mig! Lav en twerk, hvor twerker. Og hvordan gør man det, om jeg så må spørge? Hvis du fik 1 million for at gå igennem et edderkopperspind på 1 meter, fyldt med giftige edderkopper, gjorde du det så? Nej! Blondiner eller brunetter? Det er faktisk lidt lige meget, synes jeg, hvad hårfarve man har. Okay, medmindre du har skrigegrønt hår, så er det eddermame det dumt. Cola eller mælk? Og begrundelse for hvorfor? Der er svaret mælk. Fordi at mælk er meget sundere for kroppen og for knoglerne og altså det deciderede. Et glas mælk om dagen kan faktisk gøre sådan at... Hvordan skal jeg forklare det nemt? Jeg kan meget bedre lide Pepsi Max. Har du røget før? Nej. Hvor lang tid endnu vil du lave videoer? Indtil jeg ikke gider mere. Og det kommer nok til at tage noget tid endnu. Interessen er virkelig... Jeg er virkelig glad for at lave videoer og redigere billeder og film og musik og sådan noget der. Det skulle jeg blive meget glad for at lave. Så... Der kommer nok til at gå lang tid endnu. Jeg fik lige et surt opstød. Det var ikke rart. Vil du twerk for os? Nej! Hvad er dine planer for fremtiden? Mine planer for fremtiden, det er, at med hensyn til mit liv, så vil jeg højst sandsynligt meget gerne, så vil jeg gøre min uddannelse færdig, som jeg gør til sommer. Og efter det vil jeg bare gerne, så vil jeg gøre mig klar til at flytte i lejlighed og få styr på mine ting. Få fat i mit drømmeting som fodboldtræner for handicappet, som jeg sætter stor passion for at gøre. Og så bare arbejde med det.
Det tror jeg, det har været en drøm, jeg har sat mig for i nogle år nu, som jeg gerne vil gøre nu. Og planerne for YouTube, det er jo at fortsætte med at lave videoer. Jeg planlægger at få købt mig en god computer, som der kan bruges til at spille nogle spil, som der for eksempel ikke kan køre på min bærbar. Og så har jeg planlagt sådan mere kameraudstyr, noget mere kamera-ting og hvad jeg nu lige kunne finde på. Men jeg tror, det er bare at fortsætte med at lave videoer, og så bare have det sjovt. Og det tror jeg, mine planer for fremtiden er. Men først skal jeg lige gøre skolen, min uddannelse færdig, og så skal jeg koncentrere mig, så skal jeg bare slappe af og gøre mig klar til at flytte hjemmefra. Det var de spørgsmål, jeg havde fået for den her gang. Hvis du sidder derude og har et... Hvad fanden var det ikke? Hvis du sidder derude og har et spørgsmål, et useriøst eller et seriøst spørgsmål, så er du velkommen til at skrive den ned i kommentaren lige nu. Og så må vi, så kan det være, at den bliver taget op til min næste Ask Me video. Håber I nød den her video, og så indtil næste gang, så må I have en rigtig... Hold da fast, jeg kommer til på kameraet. Og indtil næste gang, så håber jeg, I har en fortsat god dag, folkens. Hej så længe.